skal jeg i øvrigt, skal jeg kigge ind i linsen eller mod, hvad er mest naturligt? Ja, mod kigger mod linsen, mod kigger linsen. Mod mig, ikke også? Ja. Ja. Ja, så kører vi. Så hvis vi helt kort skal forklare, prøve at forklare, hvad er mørk stof? Og hvorfor er det vigtigt? Så kan vi starte med at kigge på vores egen galakse Mælkevejen. Så hvis jeg tegner den ovenfra, så sådan helt skitseret, så ligner Mælkevejen sådan en pandekage. Og så er der nogle fangarme ud. Og Mælkevejen, vi kan nøjes med at tegne to. Og Mælkevejen, den står faktisk og roterer den her vej. Så vi lever solen og jorden sådan et stykke ud i de her fangarme. Så man skal forestille sig, at det her er sådan en fordeling af alle de stjerner, der er i Mælkevejen. Og vi roterer så hurtigt, at hvis der kun var det stof, som vi kan observere, det vil sige stjernerne, så ville vores jord her faktisk flyve væk. Den kan ikke blive holdt sammen af de almindelige stjerner, vi ser i Mælkevejen. Så vores Mælkevej og andre galakser ville falde fra hinanden. Så der er nødt til at være en hel masse ekstra stof, der ved hjælp af tyngdekraften hiver i os, og kan holde os i den her rotationsbane, vi observerer. Og det er mørk stof, for vi kan ikke se det. Så vi kalder det mørk stof. Og det viser sig, at det vi må have, det er, at vores galakse må være badet i sådan en kæmpe, faktisk endnu større end jeg kan tegne her på tavlen, men sådan en kæmpe kugle, en kæmpe sfære af mørk stof, så fyldt med mørk stofpartikler, som er med til at give tyngdekraft nok til at holde os sammen. Og hvis der er de her mørkstofpartikler, så må der også en gang imellem gælde, at de møder hinanden. Så sådan to mørkstofpartikler, vi kan kalde dem X og X, en gang imellem vil de ude i den her sfære støde sammen. Og når det sker, så kan partikler gøre det, der hedder at annihilere. Det er også det, der sker ved CERN-eksperimentet LHC, som nogen måske har hørt om, hvor vi banker protoner sammen, og de annihilerer til nye partikler. Og de nye partikler vil så strømme ud fra den her kollision. Og en gang imellem kan vi være så heldige, at nogle af dem vil strømme herned til jorden, hvor vi er. Så hvis vi laver nogle tilpas smarte eksperimenter, vil vi kunne detektere de her produkter fra kollisioner af mørkstofpartikler hernede på jorden. Og det er det, som vi har lavet et nyt forslag til, kan man sige, hvordan man vil kunne se nogle af de her partikler, som vi forestiller os mørkstof giver anledning til i kollisionerne. Så det er en måde direkte at teste den her eksistens af mørkstof på i fremtiden.